Når vi taler om produktsikkerhed inden for legetøj, så et, for eksempel et restlæg som det her, det er jo igennem en hel masse sikkerhedsgodkendelser, når det er, at vi skal sælge det i en dansk webshop. Og det er det, fordi at vi tager det ind via en europæisk distributør, som overholder alle regler. Mit navn er Anne Riemer. Jeg er direktør i Legeakademiet.dk, som er en dansk webshop, der sælger lærende og udviklende legetøj. Vi har glædet os rigtig meget til vedtagelsen af denne her lov. Og det har vi, fordi vi har kunnet se igennem de sidste 15 år, at myndighederne har ikke haft nogen kort på hånden til at kunne lave sanktioner mod de her virksomheder. Vi har set produkter, der er kommet ind på det danske marked, der har været decideret farlige og faktisk også kunne være fatale for vores børn, som man ikke har kunnet gøre noget ved. Og der håber vi på, at med det her lovforslag og den her vedtagelse af det her lovforslag, at myndighederne dermed får stoppet de her brødne kar, som simpelthen ikke overholder reglerne. Så denne her nye lov, den vil for det første vil den beskytte forbrugerne langt bedre, fordi vi forhåbentlig får nogle af alle de varer væk fra det danske marked, som aldrig nogensinde burde være der, fordi de er decideret farlige. Men dernæst, så håber vi jo også på, at det hjælper en webshop, en dansk webshop, som vi er, at der ikke er konkurrenceforvridning, som der er i dag, hvor der er, de sælger varer ind. Varer, der er skadelige, men også til en meget lavere pris. Farligt legetøj er selvfølgelig et problem, fordi det betyder, at vores børn kan komme til skade og i værste tilfælde dø. Jeg hedder Helen Amundsen. Jeg er seniorkonsulent i Forbrugerrådet Tænk. Jeg har arbejdet med sikkerhed og legetøj i 30 år nu, men de sidste år har vi jo haft særlige udfordringer med, at der er kommet mere komplicerede produkter, mere sammensatte produkter, og at man nu handler på nettet. Børn har det jo med at putte små ting i munden, og det vil sige, at de kan risikere at blive kvalt i en lille del, eller de kan blive kvalt af en for lang snor. Og det er derfor, vi har nogle skrappe krav i Europa til legetøj, som sikrer børnene. Vi håber, at den nye lov kommer til at have en effekt, og vi vil følge området tæt og se, hvordan det går med antallet af farlige produkter, der bliver solgt over nettet.